Yes, i denne video har jeg taget udgangspunkt i, hvordan man laver et cirkeldiagram. Et cirkeldiagram kan være en god visuel forklaring på, hvordan dine resultater stemmer overens med for eksempel, hvor mange procent, der er blevet solgt i et kvartal, hvor mange penge, du har brugt ud af et budget osv. osv. I dette eksempel har jeg lavet 4 kvartaler, og vi forestiller os, at det er en sælger, der har solgt 20% i første kvartal, 30% i det andet kvartal, tredje kvartal er så blevet mindre, og de har blevet solgt 10%, og i fjerde kvartal når de op på 40%. For at lave et cirkeldiagram, skal man gå op under diagrammer, så skal du markere de kolonner, du ønsker at have med. Så kommer der søjlediagram, kurvediagram, cirkeldiagram, lignende søjle, område, punkt og andet. Og i dette tilfælde skal vi vælge cirkeldiagrammet. Og så tager vi en cirkel her. Så stikker der noget uden for systemet. Her får du så første, anden, tredje, fjerde kvartal. Så hvis vi lige kigger på systemet, så kan vi se, at vi har her hurtige diagram layout, så kan vi se, hvis vi vælger den her, så kan vi se første kvartal, så får vi ligesom forklaring med på, hvordan det bliver repræsenteret andet kvartal, tredje kvartal og fjerde kvartal i procentvis. Og også med farver. Der er forskellige diagram layouts. Vi kan også se den her og den her. Så der er mange forskellige måder at gøre det på, og det er igen en god visuel forklaring på, hvordan dine tal stemmer overens med det, du har ønsket at opnå.